for cirka 4 år siden skulle min svoger, fik min svoger videre, at han skulle dø af kræft. Og det betød så, at han skulle have en kiste. Og han ville gerne have en kiste med elefanter på i begge ender, for han var meget interesseret i elefanter. Og havde mange af dem som objekter. De blev sat en i hver sin ende som et klistermærke. Og han så kisten, inden han døde, og syntes, det var helt perfekt. Han var også at spise dagen, 2 dage før han døde. Så var han over at spise om fredagen, og om søndagen så døde han om morgenen. Og blev til sin kiste, og det var en rigtig god begravelse med ham. Rigtig flot.